kommunikerer du ikke normalt med dem heroppe? Altså, de kan man ikke. Jeg har prøvet så mange gange. Jeg har prøvet at spørge dem. Jeg har prøvet at få sagen og tale direkte med folk. Det kan man ikke. De kører rundt i manesen med en, og de taler i øst og vest, og de svarer på alt. De svarer forskelligt på forskellige svar hele tiden. Nu skal jeg prøve at se, om jeg skal forbi her. Det gør ikke noget med barnet. Barnet, det er jo ikke noget. Altså, det gør ikke hendes skyld, vel? Det er ikke hendes skyld. Det er sådan, ja, det har aldrig gjort før. Det er lige efter, jeg har været med det der. Fordi jeg ved, der er sket et eller andet, ikke? De siger aldrig tingene direkte. Aldrig. Altså, de har altid kun... alt bliver talt i koder. Der bliver altid kun talt i koder, ikke også? Der bliver ikke, altså, der er ikke et eneste menneske, der har sagt sandheden. Den der reelle kommunikation, den eksisterer ikke op. Det er kun gudsprog, men de hjælper dig ikke med at lære det gudsprog. Og de svarer, de taler i øst og vest, når du svarer, de kommer med et nyt, eller spørger, de kommer med et nyt svar hver gang. Og de mumler så kongeligt, hvis du flipper ud og bliver sur. Det minder lidt af min egen familie. Det er værd, at de blæmer dig selv, og de ser ned på en, de skammer en ud, og de lukker en ud, og de ser fuldstændig, de bruger alt imod en, og de giver ikke en chance, og det er, du er dødstemt fra starten, de kan virkelig ikke, det er ikke ret, det er en ret, det er meget ubehagelig måde at være på, og det er en hadsk, men jeg er nødt til at være her, der er ikke, situationen er ikke blevet nemmere efter det her, de vil ikke snakke om, hvad der er sket der, i stort med den der, ingen vil svare på, om de har set ham eller hvad, det må de jo have gjort, han har været inde på biblioteket, der er ikke nogen, der tager ansvar for det her, de er fuldstændig ligeglade. De morer sig over andre menneskers ulykke. Jeg ved godt, at jeg bliver opfattet som et offer, der kommunikerer toksisk. Der er ikke noget, det kan ikke lade sig gøre andet. Det er bare sygt. Sådan er det. Man kan ikke forvente noget, men det er ondskab. Det vil jeg godt have lov til at kalde det. Og det er virkelig ondskab. Og det er som om, der er ikke nogen... Det gider man ikke. Det gider man ikke snakke om. Der er ikke nogen erkendelse der. Det hele det. Vi er altså alle, altså andre, vi er sådan nogen, der ikke vil tage ansvar. Jeg ved ikke, det er utåligt. Prøv at tænke, at vi skal køre rundt der nu. Men der er bare banket ind, men jeg lover det, at de havde, at de havde. De er virkelig, virkelig vrede og sure og modbydelig. Den der dag, min mand var med herude. Han blev ved med at ville diskutere, selvom han ikke havde snakket i flere måneder, og vi ikke kunne kommunikere, hvad var herude for at hente nogle ting. De sad og skreg og grinede og drak og sagde, kom med hensydninger og sådan noget. Det er utåligt, det er jo ikke til at bære. Nå, det ved jeg godt, hvad jeg kan gå ud på. Han har fyldt med brændsel over hele kroppen. De er ligeglade. Det er fuldstændig, man forstår det simpelthen ikke. Nå.